Jeg skal ind og hente en lille dame, jeg har mødt i Thailand. Og det gør det mere excited, havde jeg nær sagt. Mere spændende, er det? Okay, dengang han levede, så det. Det er en mørk og stormfuld aften. Så må du se at mobilisere dine indre styrke. Det er et lille ritual, vi har haft her fra Bangkok af. Ja, det kan det godt være, men altså, det skal tiden jo vide, så. Det her, det er den ægte vare. My darling, you will always be mine. Gør altid. Du krasser. Okay, vi skal lige en tur ned rundt om havnen, og så lige have et par bedre der. Så skal vi lige op til stationen. Yes. Jeg er ikke så dårlig i køkkenet, hvis jeg skal hilse til. Ja, altså ikke det, du tror. Det, der er beklageligt i Danmark, det er, at man nedlægger kirker Så har jeg lavet sådan en lille skab her, som hvis... efter den anden. Jeg bryder mig ikke om det. Det er så langt fra. Jeg skulle aldrig boet sammen med en kvinde. Ikke andet med min mor. Det skal ske det her. Jeg skal ind og hente en lille... Skål, lille bror. Skål, fætter. Skål, moster. Skål, Christian. Skål, my dear. Ej, nu kommer jeg til at gå på toilettet. Inden jeg begynder at lave mad, der skal være plads til det næste. Jeg tisser. Ja, man må ikke tisse i vandet her i havnen. Det ser nu lidt klar ud. Ja, hendes tænder er ikke, hvad de har været, ved det. Ja, jeg er jo ikke sådan taler i den forstand, men jeg vil da gerne lige sige et par ord om den her specielle dag i dag. From the first time I met you in Bangkok, there was no longer doubt that you was the woman in my life. De blev lige lagt op på en skraver, så fik de kniven, så forblødte de, og så var det overstået. Og det er en reaktion på, at hun kunne lide det, og at vores kærlighed består af det. Jeg er sikker på, at det her, det er dagen til starten på et nyt lykkeligt liv, det her. Efter 40 år som ungkærlig næsten.